Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi hen til det her hus, som der hedder Ved Verdens Ende. Det læste jeg nemlig i avisen. Og i dag har jeg min mindste lillebror med, og min far. Og vi sådan bare cyklede derhen, fordi der var ikke så langt herhen. Men lad os bare se at komme i gang med den her video, fordi det er lidt underligt, at jeg bare står og snakker her hele dagen. Ja. Jeg tror lige, jeg starter tænder for lyset med det samme. Fordi, ja, det skal vi sikkert bruge. Jeg tror bare, jeg går udenom det der. Det ligger herinde. Salg. Det har været til salg. Prøv at se. Madras. Det var spændende. Ja. Det er noget fra en motorcykel. Far, jeg vil lige være en rør med en brændeeld. Ja, pas på med. Noget fra en motorcykel. Men det er fra en motorcykel. Prøv at se. Der er ret mange brændenælder her. Prøv at se. Som der næsten er lige så høj som mig. Faktisk der er nogen, der er højere end mig. Men okay. Prøv at se, det er en motorcykel. Jeg har lygter bare ligesom i... Hallo Michael, kan du ikke flytte dig eller sådan noget? Ja. Ja, jeg kan godt være lidt irriteret på min lillebror nogle gange, fordi han kan være lidt... Ja, der er rigtig mange dæk her. Men ja, som jeg var i gang med at sige, at jeg kan godt være lidt irriteret på min lillebror nogle gange. Han kan godt være lidt... Hvad skal man kalde det? Det er sådan en stor snegl. Der er sådan en babyseng. Se den her snegl, hvor stor den er. Det der, det er åbenbart garagen. Far, der er en stol, der ødelægger. Der vælter den. Ja, det går godt. Far, den har madrasser på. Ja. Det er godt nok ved at falde lidt sammen, det her. Det er bare trist, at der er sådan nogen, der lige skal lave lidt graffiti. Nå, nej. Det er en fin færs. En fin lænestol. Det er faktisk fint, stadigvæk lidt fint. Ja, lidt fint. Faktisk stadigvæk lidt fint. Prøv at se det fine vindue, der er der. Sådan buet. Der er gulvtæp på her. Ja. Der er gulvtæp på. Det kan far tage med hjem. Ja. Far, du skal Jeg tror, der har været et eller andet, som der er styrtet sammen derude. Ja, det tror jeg så også. Så jeg blev nødt til at sige, at jeg skulle følge med natur. Der ser man lige. Der er nede af kop. Skal lige fjerne. Hov, Ja, og bare putte den hen på mig, ikke også? Ja, det var. hvor var edderkoppen? Der er et fint køkken. Altså, hvis nu vi går ind, fordi jeg står i sådan en grængren. Okay, det har folk det ved at Det er brænde lige før sammen. det er ved at styrte sammen. Kan du se det? Altså, der er sådan, det der. Du kan godt Og det her, det må sikkert have været... Så du kan godt træde. Gulvet det der er ved at styrte lidt sammen. Det her, det må sikkert have været køkkenet. Prøv at se, hvor flot køkken det er her. Med svane. Der er en køkken, den knækker der. Svanekøkken. Ja, Michael, han kan godt lide at hoppe på alle tingene. Nå, der er også været et badeværelse. Bare der er en, der smør vinduet der. Bare for Der har sjov. været et badeværelse her, men det er sådan ligesom ekstra længere. Altså, jeg synes ikke rigtigt, det her hus, det ligner et, der spørger. Se alle de dæk, der er derude. Han har været glad for dæk, den der er god. Ellers er der bare folk, der har puttet dæk herhen. Der er også noget derovre bagved. Bare jeg hørte en lyd. Hørte du en lyd, Ja, der sagde tid. der sagde hvad? Der sagde tid. Sagde en Illuminati. Nej, far. Nå. Michael, han er meget bange for Illuminati'er. Se, hvor flot bæk, der står der. Der er nogen, der- Den ser lidt brændt ud, far. Ser lidt brændt ud. Ja. Du skal ikke pille ved noget, vel, Michael? Så Jamen, nu det med er at pille ved ulækkert. noget, ikke også? Jamen, det er Du skal ulækkert. ikke røre ved noget, vel? Ja, præcis. Det er ulækkert. Det er derfor, du ikke skal røre ved det. Du kan ikke. Nej, Michael. Jeg kan. Det her, det har sikkert været hans have.
Det må være høns, det her. Michael, han har altid den der cykelhjelm på i alle videoerne. Hvis I eller bare sådan den der forladt fabrik der. Hvis I har set den, så har han også den cykelhjelm på. Kan det være et mink, eller har det været fasaner, han har holdt her? Kan det ikke bare være et kæmpe stort kaninbur eller hønsebur? Det tror jeg ikke. Jeg tror, det var noget andet, han har holdt her. Lille redskabsrum. Jeg synes godt nok, han har mange redskabsrummer. Det er kaniner, tror jeg. Eller man siger ikke rummer i flertal, man siger rum. Kaniner, tror jeg. Det har egentlig været et flot hus med stråtag engang. Så er babysengen der igen. Ej, ikke de der stikker nogen, de hænger fast i bukserne. Og så stikker de. Tag igen. Hvorfor skulle du slå den ihjel? Ja, præcis. Han skulle træde på alle tingene igen. Hvorfor skulle du træde den vinbjergsnegl ihjel? Det var da destruktiv adfærd, Michael. Det var da synd for den, den havde ikke gjort dig noget, den snegl, vel? Det var trist. Nå, tak fordi I så med i den her video. Og vi ses bare i næste video, og husk at like og subscribe på alt det der, som I plejer at gøre, eller hvad I nu plejer at gøre. Jeg ved ikke, nej, okay. Og jeg håber, at I synes, videoen var spændende nok. Altså, jeg synes selv, det er sådan spændende at udforske de her steder. Men vi ses bare i næste video.